Og god aften. God aften og velkommen. Velkommen til Mokko TV. Klokken er lidt over 05. Jeg ligger og ser en livestream af en, der kommer det der nye. Ej, slukker jeg min computer der. Hvorfor gør jeg det? Jeg skulle trykke på escape. Det var dog irriterende. Yes, velkommen. Velkommen til Mokko TV. Nu lad os lige prøve at logge ind igen der. Jeg har måske sat den dvale, ja, det har jeg heldigvis, jeg fik sat den dvale. Nej, det var escape-knappen, jeg skulle trykke, ikke min power-knap her. Nå, det er en YouTuber, man kan ikke læse det, men det kamera hedder The Yarmix. Han sætter live her. Det er den nye Elite Dangerous OTC. Lad os få startet op igen og skrullet. Han sidder og råber og skriger. Der er mange af de der unge mænd, der gør det. Der er mange af de der unge YouTube, de sidder og råber og skriger. Meget højt og irriterende at høre på. Så jeg skruer lidt ned der. Yes. Lad os nu bare skrue ned for lyden der, fordi jeg vil lave en video nu her. Lad os skrue helt ned for lyden. Jeg gider ikke høre på ham nu. Han sidder der og skaber sådan, så han som om han er 12 år gammel der. Yes, men jeg har afmeldt min Netflix for at spare 100 kroner om måneden. Gør jeg belukket her i starten af april, så kan jeg åbne op til juni måned. Fordi for mig måned skal jeg også betale en cykelklub og sådan noget. Jeg tænkte mig lige at tage et stykke rugbrød eller to. Så har et stykke rugbrød her. Vi skal have en pakke smør. Jeg bruger enormt meget smør, men det gør jeg, fordi jeg lever af brød. Det er sådan set brød og pålæg, jeg lever af. Så jeg bruger meget smør, for som jeg har kun to pakker smør tilbage nu her. Det er der tre pakker der. Jeg får vist noget mere smør her. Nej, jeg skal have de der 140 kroner ekstra måned. Dem skal jeg have til til mig målet, når min kasse. Jeg tager ikke penge for min kasse dit nu. Det er simpelthen for nem en løsning at bare gøre og overføre alle mine penge. Jeg skal have 140 kroner til mig. Jeg får 150 kroner, fordi min afdrag kasker dit falder der. Så vil jeg hellere opsige min Netflix i maj, juni. Ej, her er april og maj måned. Jeg vil hellere opsige min Netflix. Og have 100 kroner ekstra måned. 100 kroner lyder ikke så meget, men har man ikke så mange penge, jamen så 100 kroner, det betaler altså ens rugbrød. Man kan få 12 pakker rugbrød for 8 kroner. Man kan få sådan 12 pakker her. Rugbrød her til 8 kroner. Det er rugbrød til en måned. Så sådan bliver man altså nødt til at tænke, hvis man er i en dårlig situation. Jeg kunne som en bare, jeg kunne bare købe noget mad på min kaskebil, så får jeg så ikke det fulde beløb der. Jeg vil godt have de der 140 kroner ekstra også. Jeg er oppe på 306 kroner af min kaskebil og forældre, så det kan falde med 140 kroner mere. Så det er mig i morgen. Det er kun 5 uger, så det så har jeg noget at se frem til. Så der er alligevel en masse gamevideoer, jeg skal se. Jeg skal se de der 38 videoer med det der Cyberpunk. Jeg er nået til del 7. Jeg har set en masse af det der Elite Dangerous eller video på dagen. Og noget mere Starship og sådan noget andet video. Så kan jeg se TV. Så kan jeg spille lidt computer. Jeg kan jo godt gå lidt ind i GTA. Jeg tror ikke, der bliver så meget GTA 5 online. Det er sådan lidt kedeligt, synes jeg, når man ikke kan spille spillet. Yes. Jeg vil rigtig gerne ind i det der Cyberpunk 2077. Der vil jeg godt ind og komme rundt og kigge. Det kan jeg ikke med den computer der. Yes, lad os tage et stykke ost. Det er lidt nemmere at smøre det ost her ud på noget hårdt rugbrød.
skal vi lige finde ud af, hvordan man åbner den her. Men så skal jeg så også huske at se lidt Netflix de næste par dage. Jeg er ved at se den der From Dusk Till Dawn, hvor jeg lige kigger lidt på det også. Inden det lukker, men nu er jeg lige ved at se det der Cyberpunk. Game video for Cyberpunk. Og noget af det der. Så det er lige meget der. Jeg overlever nok. Hvad skal vi putte på det? Skal vi tage noget... noget remoulade der. Noget spejepølse og remoulade på den ene her. Nej, det er fint nok. Jeg kan fortælle, hvad jeg skal. Der sker så slet ikke så meget i næste måned der. Der sker ikke andet end, nu tager jeg mig på briller igen her. Der sker ikke andet på onsdag. Får jeg min førtidspension, og så skal jeg bare på min netbank og tjekke, om nu pengene er kommet. Så bliver der vist trukket en enkelt regning eller to. Der bliver trukket 2-3 regninger der. Så skal jeg lige tjekke, om der er penge til torsdag 1. april. Så bliver det hele trukket torsdag. Og så har jeg under 500 tilbage. Eller cirka 500. Nu har jeg opsagt min Netflix. Og så skal jeg gennem påsken, og så den 9. april kommer der 200 kroner på skat. Og den 25. april kommer der måske YouTube vil kun, hvis der er over 600 kroner. Det er kun, hvis saldoen er over 600. Det er ved at være nede under 1000 kroner nu. Så det nærmer sig til 600 kroner. Det gør heller ikke noget, om jeg så skulle få 700-800 kroner YouTube-penge hver anden måned der. Så er det også fint nok for mig der. Det er også penge. At få 800 kroner hver anden måned der. Det er i hvert fald penge for mig der. Det vil slet ikke hjælpe mig rigtig meget, om jeg så bare fik 700 kroner hver anden måned eller 500. Så jeg har jo min førtidspension. Jeg laver jo ikke af det her YouTube. Det betyder så også, at jeg tænker heller ikke så meget over, hvad jeg uploader. Nu uploader jeg for eksempel den her video her. Lad os lige tørre lidt op her. Yes, men det var så min Netflix, der røg der. Jeg vil hellere lukke med Netflix, end at begynde at blive presset til at tage penge på mit kaskredit. Men så er der heller ikke mere. Jo, så der er den der... Der er det der frivillige for lige 500 måneder. Det kunne jeg, fordi jeg har jo underskrevet det her, så det, selvom jeg ikke betaler og ringer og siger, at jeg ikke kan betale til min økonomi, jeg bliver presset, men jeg vil godt genoptage betaling. Det kunne jeg nok gøre. Så tror jeg ikke, det vil ryge i fodretten, fordi jeg har underskrevet frivillig forlig. Jeg har også betalt 4-5 gange. Det er måske 4-5 gange, jeg skal betale nu. Jeg ved ikke, hvornår jeg betalte. Første gang gjorde jeg november eller... Nej, oktober. Oktober eller november. Måske november, jeg betalte før november, december. Ja, det er måske 5. gang, jeg betaler nu. Det er den sidste mulighed. Nu er Netflix, det er lukket. Netflix er lukket nu. Og jeg åbner ikke min Netflix op igen, før jeg synes, jeg har penge nok til mad. Så vil jeg hellere få lidt mindre pres på min økonomi. Sådan at jeg kan fortsætte med ikke at bruge penge på min kasker lidt. Så den eneste mulighed, det er de der frivillige for lige 500 måneder. Og selvfølgelig, så kan jeg selvfølgelig melde mig ud af mit sejlklub, det kan jeg. Og jeg kan opsige min indbrugsforsikring, det gør jeg. Jeg opsiger ikke min indbrugsforsikring, det gør jeg ikke. Den skal jeg faktisk betale nu her, det er derfor, jeg ikke har så mange penge. Jeg har både bredbånd og indbrugs. Jeg har en indbrugsforsikring på lidt over 700 også. Så det har jeg, så jeg kan ikke både betale
Jeg kan ikke både betale 7.000 kroner i afdrag til underlån og kasker dit alt muligt, og så betale over 700 til min indbrugsforsikring og 700 elregninger og så 1.000 kroner til cyklo. Så er der altså ikke nogen penge tilbage. Sådan er det. Yes, du har siddet og hørt på ham der råbehaløje her. Lad os lige putte lyden af, jeg gider ikke at høre. Han sidder og råber og skaber sådan svag. Derfor er det fantastisk dejligt at ham her. Denne her gamer-youtuber her er GA29. Han holder sin mund. Han holder sin mund og spiller bare. Han har ikke sådan et vindue deroppe. Han sidder og råber og skriger og kommenterer det hele der. Nu kommer min åndssvage reklame igen der. Det er så PlayStation-reklame. Lad os prøve igen der. Esben, klokken er 4:45. Det der Cyberpunk, det vil jeg rigtig gerne have der. Den her by her, Night City, den er altså meget større. Den er meget større, end jeg regner med. Yes, han spiller bare spillet og holder sin mund, og sidder ham med, han sidder og råber og skriger nu. Yes, han hedder The Yarmix. Han har 100.000. Og det er det nye Elite Dangerous Odyssey, der er kommet der. Det er, at man kan flyve til planeterne, og så kan man gå ud på planeterne der. Der det kan en, der kører på min computer, yes. Skal vi spise ostemaden før her? Vi har lige et par minutter her. Men der kan man, flyve ud til alle de der mange 10.000 milliarder planeter. Jeg ved ikke, hvor mange der virker. As well as doing it from the ship's menu. So, as long as that's both possibility, yeah, alright. Alright, let's see what we got. Apex. Oh, somebody's ready! Alright, let's see what we got for the mission. No. I want to shoot something. Men der er unge mænd. Er unge mænd i starten af 20, omkring 20, og starten mellem 20 og 25 år, der spiller, eller mellem 20 og 30. What are these? Either A, these are materials, or... Men det vil jeg prøve at købe til min YouTube-pik. Kom og skal have det Elite Dangerous. They kind of look like commodities, however, the kind of the tree of nonsense kind of reminds me of materials, but we'll see. Okay, fine. Yes, så kan vi se. Kan vi se en minut, der Cyberpunk der. Hør nu. Åh nej, nu har jeg musik. Vi har musik på. Nu har jeg fået hække der. Nej, jeg vil sætte den her nu. Lad os kigge videre her. Nu er jeg fået hække der, fordi jeg snakker med mad i munden. Det er mere opsagt med Netflix. Det kommer ikke, når jeg har nogle penge til sommer eller sådan noget. Klokken er 10:05 der. Vi har ikke mere tid. Jeg skal godt